han mødes med et smil, hvor inden han kommer, måske med et brev. Godmorgen. Godmorgen, Per. Og ringer på. Brevet er på. Åh, tak skal du have. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille akademi. Godmorgen, Allan. Godmorgen, Per. Bedste Drejer var på posthuset for at hente sin folkepension. Kunne jeg få 10 frimærker til almindelige breve, fru Madsen? Åh, se. Nu har vi igen byfest i Grønnedal. Jeg tænkte sig, jeg har været med lige fra det startede. Men nu er det ikke helt som i gamle dage. Dengang var der et rigtigt orkester med trommer og trompeter. Meget festligt. Jeg håber, vi får bare lidt levende musik i år. Ja, det gør vi da nok. Ja, min far var med. Han spillede... hvad var det, han spillede? Jeg glemmer sådan. Men han, jeg ved, han spillede på noget blankt, stort og larmende. Kan jeg vide, hvor det instrument egentlig blev af? Her er frimærkerne, bedste Drejer. Ja, man bliver så glemsom. Men Madsen, kunne du ikke bede Per om at komme ind forbi mig på hans runde? Det skal jeg nok. Det er mit loft, forstår du. Der er så mange sager deroppe, og jeg har sådan ønsket at få ryddet op deroppe, lige siden den gamle skorsten blæste ned. Godmorgen, bedste. Godmorgen, Peter. Halløj, Per. Dags, Peter. Se lige, hvad jeg har her. Jeg troede, du havde opgivet at spille på den gamle guitar. Næh, slet ikke. Jeg er på vej til en spilteam for at få opfrisket mit spil. Sådan spil bedre, ja. Så ser du mig måske i fjernsynet en dag. Ja, det ville være rart at kunne spille et eller andet instrument. Gerne noget flot og rungende måske. Du lyder sandelig glad i dag, Per. Det er som om, der er musik i luften i dag. Musik? Ja, det er lige, hvad vi har brug for til byfesten. Hør lige, Johannes. Tror du nu, din gamle pladespiller kan trille rundt? Det ville jo være godt at høre nogle gamle skiver. Ja da, jeg var tæt i til at se på den. Og det er faktisk ham, der holdt liv i den gennem årene. Per, jeg havde nær glemt det. Bedste Drejer bad mig spørge dig, om du ikke lige ville kigge ind til hende. Det skal jeg nok. Farvel. Bedste Drejer har nok et eller andet til byfesten. Måske noget, hun har bagt. Så drog Per afsted på sin runde. Brum, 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 brum. Godmorgen, bedste Drejer. Jeg har 2 breve med til dig i dag. Fint, Per. Jeg er glad for, at du kiggede indenfor. Jeg har nogle sager oppe på loftet, som er det helt rigtige til byfesten. Der er nogle gamle hatte og nogle giner, ja, og meget andet. Gider du klatre dig op og kigge på det? Mine gamle ben er for vaklevorene til at gå på stien. Ja, der er mange sager deroppe, så pas på, hvor du træder. Jeg går deroppe og ser. Jeg stiger op. Det bliver spændende at se, hvad du finder. Nå da. Har sandelig mørkt herop. Man kan næsten ikke se noget. Hvor skal jeg begynde? Hvad er der nede i her? En lommelygte. Den duer. Glimrende. Så går vi i gang. Du mille. Sikke en masse, der er heroppe.
Næh, se der. En høj hat mage til min farfars. Den må have ligget heroppe længe. Så sagt. Den er da smart. Og der er stil over den. Hvad er der herovre? En stol. Et kaffestel. En kedel, kasser, baljer. Nå da, hvad er det her? Det er jo en... Det ligner en tuba. Den har nok ligget her for længe til, at man kan få en lyd ud af den. Nå, men jeg må hellere se at få hele herligheden ned. Så er jeg på vej. Altså, Per, hvor gjorde du mig forskrækket? Jeg troede, det var min gamle far, der spøgte. Du ved, han spillede jo i Grønnedals Orkester. Ligesom du står der, så minder du om ham. Nu husker jeg det. Han spillede jo på tuba. Ved du hvad, Per? Du er meget velkommen til at beholde den. Så kunne du måske samle et nyt byorkester. Og så kunne vi få levende musik til festen igen. Ja, det var da ikke nogen dum idé. Den passer fint til mig. Den er sådan stor og rungende. Den er i hvert fald bedre end det lille signalhorn, jeg havde, da jeg var spejder. Tak skal du have, bedste. Jeg skal nok bruge den her størrelse skuedøgle mere. Nå, der har vi Per. Det her filter skal renses. Hvad siger du så til den her, Teddy? Hold op! Jeg tror, den trænger til at blive smurt, inden jeg får hovedpine. Se så... Vi giver den lige et par dråber af mit gode olie. Lyden er lidt voldsom her. Kunne vi ikke stoppe nogle klude i den? Sådan. Jo, tak skal du have, Teddy. Jeg må se at komme videre. Ja, vi ses, Per. Nu vil bilen ikke starte. Det lyder sådan. Men jeg kan ikke reparere den her på stedet. Jeg må skaffe et nyt tændrør. Hvor er det ærgerligt. Hvordan skal jeg nu få alle mine breve ud? Jamen, hør lige her. Du kunne jo tage den store postbus. Jeg kan køre dig ind til Grønnedal. Så kan du hente den. Jeg tror hellere, du må sidde på ladet med den krabat der. Så risikerer jeg ikke at blive blæst ud af vognen, mens jeg kører. Så kan jeg bilen sidde her ved siden af mig. Ja. Er du med, Per? Ja da. Jeg er klar. Så kom de afsted. Men Per kunne ikke dy sig. Han måtte trutte i tubaen. Hvad var dog det? Af mine ører! Stakkels betjent Søby. Der lå han helt fortumlet på vejen. Per havde så travlt med at puste og blæse, at han slet ikke havde lagt mærke til, at de kørte forbi Allan, som kom kørende på sin traktor. Hvad var dog det? Det lød som om et af dækkene eksploderede. Sikke en larm. Så er vi her. Og heldigvis for det. Dig og din larvede tuba. Det larmer mere, end politiet tillader. Det skulle forbydes, skulle det.
Og så var Per ude på sin runde igen. Ved Thomsens gård ville Emil ikke med ud. Der var nok mere stille inde i bussen. Der var ingen at se på gårdspladsen, så Per ville lige forsøge at få noget musikalsk ud af tubaen. Hvad er det, der sker? Hvad var det for en frygtelig larm? Åh, det må du undskylde. Det var bare mig, der prøvede at spille lidt musik. Musik? Jamen, Per, det lyder mere som tordenvejr eller et bombebrag. Hvor er det surt. Der må der være et sted, hvor jeg kan øve mig uden at forskrække nogen. Her ser ud til at være fred og ro. Der er slængen i nærheden. Herligt. Der er jo skyggefuldt under træet. Tænk bare, hvis jeg kunne. Rigtig, rigtig kunne. Spille tuba. Jeg kunne have det skønt at spille tuba, ligesom da jeg var i byens band. Men der skal træning til, men bare at man vil, skal man nok få mange flotte lyde frem. Heldigt at jeg fandt den skønne tuba, så nu vil jeg vise, hvad jeg kan. Når jeg øver mig hver dag, bliver det ingen sag, så kan jeg blæse en rigtig herlig, rigtig dejlig lyd. Blæse med musikken, det er lige noget for mig. Åh, det er en fryd. Orkestret, det vil spille op til fest, og min tuba, den vil lyde godt. Jeg vil spille højt og flot, vil fortrylle alle, som er gæst. Det var heldigt, at jeg fandt den skønne tuba, så nu vil jeg vise, hvad jeg kan. Når jeg øver mig hver dag, så bliver det ingen sag. At blæse med musikken, det skal være mig en fryd. En tuba har en rigtig herlig, rund og dejlig lyd. Jeg må være faldet i søvn. Nå, men jeg vil nu lige forsøge mig en gang til på min tuba her. Frøken Hubert havde travlt i sin have. Nej dog, mine fine præmieblomster. Hvad var det for en larm? Goddag, Hubert. Jeg har en pakke til dig. Hørte du den skrækkelige larm, Per? Hvad må det var? Jeg aner det ikke, men jeg må afsted igen. Der er en masse tubaer, jeg mener, en masse breve, der skal ud i dag. Vi ses. Ja da. Men hvad er det dog, der foregår? Den samme aften var betjent Søby stadig ved at undersøge sagen omkring den mærkelige lyd. Og da kom han forbi kirken. God aften, pastor. Må du kunne hjælpe mig i mine undersøgelser? Det er en sag om mærkelige lyde. Jeg har fået rapporter om det fra hele Grønnedal. Nogle af beboerne mener, at de har fået besøg af en flyvende tallerken.
selv en politibetjent som jeg blev kastet af cyklen af en høj og ligesom vibrerende lyd. Mille Moses, betjent Søby, det lyder alarmerende. Ja, der står i Bibelen, han vil ikke larme, til hans sjæl er i ham. Mille himmel, hvad var det? Det var netop den lyd, jeg talte om. En uhyggelig lyd, synes jeg. Jeg går ud og undersøger sagen. Bliv her, pastor. Men hvis jeg ikke er tilbage i løbet af 5 minutter... Men jeg vil da gå med, betjent Søby. Nej, det her er et job for politiet. Jamen, hør lige. 4 øjne ser der bedre end 2. Og så er jeg jo den, der kan finde rundt på kirkegården i mørk. Hør her, pastor. Nu sniger vi os afsted, ellers så smutter den tjenestemand fra os. Herren vil os nådig. Forsigtig, pastor. Nu er vi vist på sporet. Måske skulle jeg hente hjælp. Det er der ikke tid til. Jeg kan se et væsen, der lurer derovre bag busken. Derovre! Mille himmel, det er jo Per. Per? Halløj, Johannes. Og betjent Søby. Hvad er alt det her dog for noget? Ikke noget, det er bare min tuba. Meget prisværdigt, at du sådan øver dig. Men det var jo heller ikke ham, der faldt af cyklen, vel? Jeg vil snakke med majoren. Han spillede selv på noget lignende, dengang han var i hæren. Nu er alle i gang med at gøre klar til festen. Teddy er ved at sætte flagene op, og Per hjælper til. Alle er i gang. Ja, betjent Søby var i gang med at holde øje med det hele, og han havde nok at se til. Hvad skal alle de her durker eller gine bruges til? Det er til den båd, hvor man kaster efter hatte. Men udover at hjælpe med forberedelserne, skulle Per også ud på sin postrunde. Der var nogle breve til familien Thomsen. Dorte var ved at lave syltetøj, der skulle bruges ved festen. Godmorgen, Dorte. Der er lige et par breve til jer. Ja, tak skal du have, Per. Men Per skulle også til spilletimer hos majoren. Er du klar? 1, 2 og 3. Glimmer. Og så kom endelig dagen, hvor byfesten skulle holdes. Per hentede børnene fra skole, og med kom også deres lærer Palle Pallesen. Ja, træd nærmere. 3 bolde for 1 krone. Prøv lykken. Slå alle hattene af og vind en præmie. Du skulle prøve, Paul. Okay, jeg prøver. Jeg vandt. Jubi, jeg vandt. Og første præmien til med. Ja, tusind tak. Har du også hørt de forfærdelige lyde, Dorte? Jeg tror, de gamle pladespillere har opgivet ånden, Johannes. Jeg vil lige se, om ledningerne er rigtige forbundet. Ja, det ser godt nok ud. Og denne her, den er også god nok. Det er de her gamle samlinger, der er helt smeltet sammen. Og sådan nogen kan jeg ikke skaffe mere. Men så får vi ikke noget musik. Ja, vi har da altid haft musik til byfesten. Og det er lige siden jeg var lille og vandt første præmie i træskodans. Men min pladespiller er gået hensides. Det er helt sikkert. Nu ved jeg ikke, hvad vi skal gøre. Jamen, hør lige. Jeg har en idé. Frøken Hubert, kunne vi ikke lige snakke sammen?
skal vide, hvad de har fundet ud af. Kører de over til frøken Huberts hus? Ja, det er der, Per stopper. Og der har vi Peter på sin motorcykel. Peter er klar til at hjælpe. Hvad skal det bruges til? Det skal ned til byfesten. Så skal I køre forsigtigt. Hvad med, om du hentede din guitar og spillede med? Jo, det er en god idé. Klaveret klimtede fornøjeligt hele vejen tilbage til festpladsen. Hvad sker der? Se, et klaver. Vær nu forsigtig. Ja, ups. Ups. Det er godt, der er hjul under. Pas nu lidt på. Så er vi lige ved at være der. Jeps, det var det. Og så dukkede Peter op med sin guitar. Alt er klart, major. Glimrende. Jeg giver jer lige et A. Hør lige. Kunne jeg få lov at låne en af de der? Mange tak. Er alle klar? Vi er parate, når majoren siger til. Fint, så marcherer vi derudad. Jeg mener, så spiller I alle i takt. Kom så. 1, 2, 3. Det minder mig om den gang, jeg var en lille pige. Er det ikke alle tiders bedste drejer? Thank you.
Sådan en kæl her koster nemt 8.